Ja, du er bare hele tiden dårlig til at optage. For jeg ser alt. Prøv at sætte dig en heroppe. Er du klar? Hvor fanden gik han hen? Hvad siger du? Han er under. Så, nu tager jeg. Ja, næste år. Hvad fanden blev der lige af Frederik? Fik han nogle nye venner? Mhm. Din lillebror. Hvor fanden skal jeg gå hen af? Hvad med min, der er dårligt chopper der, Mads? Hvad? Lækkert, så kan jeg bare sådan ske her og spise det af. Han er fucking dårlig til at bruge en chopper, ham der. Det var da helt vildt. Prøv at se, der fik han et kill, det var det nok det første også. Wow. Stop til mig igen, jeg kan godt sige, at du dør. Martin! Hallo Martin! Hvor der Zero Gula hen? Kan I så lade være med at sidde sig på morgenen? Du har simpelthen så fucking god humor, Frederik. Hvor vil Ste hen? Grin. Hallo, hvor er Zeroen hen? Du sagde, at jeg skulle hente en cola til dig. Ligger ud i skabet. Ud stabet? Ja, hvis du går ud i køkkenet, det der køkken der de har. Så det skab lige til højre for dig. Nede ved jorden. Jeg har simpelthen skrevet. Hacket, Frederik Lager. Martin. Var der sådan kun en af dem? Jeg fik en af de andre. Hey, nej! Du er den dumme derovre. Hvad fanden? Det er over til Det er dig kun før. din is, mand. Nej, hvad fanden? Hvorfor står der stod 2 tallerkener mere af min kun her? Fordi du er en abe. Hvorfor? Prøv at se, jeg blev sidste med vilje. Med vilje. Prøv at se. Prøv at se, jeg stopper bare op. Prøv at kigge på mig. Hey. Yeah! Så Martin her noget? Ja, jeg skal også. Her, hold. Hvad? Ej, Frederik. Det gjorde du kraftedeme ikke, det der! Det er ulækkert, det der. Fuck, det er klamt. Så er det en halv liter is! Fuck, det er ulækkert. Hold nu kæft. Du er ikke med i madpyramiden mere. Så har du kraftedeme med for den her is, mand. Fuck, det er ulækkert. Resten af isen er min. No way, jeg har ikke fået noget. Må du stoppe med at spise? Den der skår. Den er sgu lidt min. Sådan der. Frederik, her er lidt af din også. Fuck, man. Gider du give noget? Nej. Hvor er du fucking ulækker, hvad sker der? Jeg er lige frem fucking. Ej, her. Ej, nej tak. Det er mig en klump lam kød. Hvor er du ulækker? Jeg går. Nej, jeg gør det ikke. Hvad nu?